prøve at kigge B. Lad os alle bede. Lad os alle bede om, at tackle ikke er lige her. Væk, du stopper på noget. Au. Ja, jeg tænker en af dem over mig selv. Har vi Hey. Ja. Jeg planer lige så et ramme ikke kan dræbe mig. Der kommer nok en bagfra hurtigt. Bagfra. Ja, bagfra nu. Bare lad være med at peek. Jeg redde lige Niller for at dø til fall damage. Sidste er bagfra. I kan godt Det kigge. er Morten. 4. Jeg redde lige... Jeg skyder Niller, mens han fældede sit hop rundt om til side. Så er han røg ned. Ja, men jeg skød ham i hovedet. Nå, okay. Men han havde fældet den, for han var på vej ned. Nå, vi ved jo godt, at de brosser nok midt på små. What the fuck? Hvad ser du, Bengtsson? Hallo? Hvad fanden? Hjælp mig, Mikkel. Nå, du er ikke. Nej. Ja, ikke. Det fandt jeg ikke. Jeg dør. Jeg dør, det er fair nok. Det troede du var med. Hvordan ser midt ud? Men du også Sepp? Jeg smager med. Vi bytte våben. Ja, det er dårligt, hvor det. En short. MP9. Prøv lige at tage det igen. Fuck, han har det godt med sig selv der. Ja, han sidder virkelig og... Ej. Der er to. I hvert fald to baser. En på En base trapperne der, bag. så. 3 B. Ej, det er en lortjakke, mand. De går stærkt. De bager allerede. Short. De bager. Åh, du er ikke short. Der er en kort. Jamen, det der siger. Piker nu. Nitter piker nu. Du har ikke ham. short. Du har ikke ham. Oink. Prøv at bombe den. Jeg vidste ikke lige, hvor bomben var. Åh, jeg rammer selv på 68. Fuck mig. NT. Kom igen. Jeg glemte også at trække vejret. Fuck. Det skal du huske at gøre. Ja. Jeg har en dige. Bliver vi ikke nødt til at købe her? Jo. Jeg kan ikke så mange smokes og flash på den map her. Der er flash. Der er en Guardian, tror jeg. Ja. Sandbox. Jeg Og kunne en ikke se foran ham. dig. Nej, det var jeg. Så en. Timing. Bare snit op, ja. Nej, snit op. Nej, jeg vil have gået rundt om. Nej, bare snit op. Nej, jeg vil gå bag ham. Jeg skulle knife. Nej, det er tackle. Sofus sidder helt på side. Ah, hvor er det? Så sad helt på sidestorm fra base deres. Ja, hvis du ellers sad, det er datid. Godt så. Ja, ja. Sut mig kok. Nå. Hvor rusher vi? Kort? Jeg bare løber op af. Løb op af. Fuck it. Nå, skal du lige, hvem er den der bag os? Sepp elsker at spille kort. Det er Morten smuk, så Morten er her også. Morten er Okay, her der var også. ingen, der løb kort. Jeg troede selv, vi skulle løbe kort. To på sejl. En død. En elevator. Elevator død. Hvad der? Short Du en. gerne være død der. Short 1 HP, short 1 HP! Var der to kort? Nej, vi har ikke dræbt short. Han er 1 HP. Nej! Nej, han var ikke.
Han er 40 OP. Skal også være nogen, der går kort, skal der ikke det? Ja, om der var smoket. Jeg tror det går hjem. Hvad? Nå. Ja, Let's ja. do it. Sepp han fik mig ikke der. Nå, der var 2 kort. Ja. Der var 2 kort, ja. Tror Det var jeg. Morten, der også var kort. Jeg var lige ved at snippe Michael i snuden. Tagget, han er midt. Han kommer og piker kort, hvis der du ikke gør noget. Sikkert. Og en klam. Hvorfor hoppede den? Hvorfor hoppede den? Hvorfor hoppede den? Nej, hvor helvede. For helvede. Han brænder kort. Ja, man er nødt tilbage nu. Nej, den hoppede. Den hoppede. Jeg smukker Guardian. Hvor er I på vej hen nu? Det var ham, der var kort før. Hvor er Nu bum? ligger på bag, tror jeg. Kom med Eller hvad? til Ligger den til eller i sport? spawn. Det lød som om, der er en, der var pusset bag. Jeg er sgu helt vildt op på. Hvor er den bum hen? Der er den. Vi har 50 sekunder. Det er jer, der skal bestemme, hvor vi går hen. Vi kan rap bag eller sådan noget. Ja. Du på det? Ja. Jeg har bare bomben hernede, og skal clear alene. Nej, kom. Er Michael med? Bare vent med at kaste noget. 40 sekunder. I begynder at gå op B30. Og nu. CT. Der er nok en med et eller andet sted. A, han står A. En CT. En mere CT. Død. Syg. Nej, Sidste A. det er Sepp, er det ikke? Nej. Nej, nu det er er død. det. Midt, Midt. midt. Foran Guardian. Okay, eller? Ja, lort. Nej, kom kort. Tjen, tænder mono. Han er nede. Du æder ham, mand. Kom on now. Du er klar, du er. Jeg fik ellers en 3 der. Jeg kan droppe her. If anyone wants a... Det er vel ellers nok. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få det noget hurtigt midt kontrol. Ja, så er du nok død om 2 sekunder. Ja, so be it. Kan du ikke lige, Magnus, lige presse Sepp over på short? Vil det være med at hoppe, eller hvad? Ja. Men fuck tackle, mand, altså. Tak. Jeg har en scout. Jeg har 8 HP. Han er en lille lort. Jeg er med dig, Daniel. Jeg har 8 HP. Vi prøver. Se hvor kort før. Ja, men jeg dræbte Sepp. Hold min rampe, hold min rampe. Jeg er en B. B er Er clear. der ikke en Nej. heaven eller sådan noget? B er clear. En heaven. Kom med Der er en bomben. heaven. Jeg smukker bare A eller den her. En død CT. Lord. Der var en Fuck, CT han har før. fået et chok. Han var høj, eller hvad hedder det, heaven før? CT, ja. Jeg prøver at gå bag ham her. Sepp han fik et chok, han gjorde, tror jeg. Ja, Så for sjov. det er så ude siden. så Han skid, mand. Ja, Jeg får drop. Tak, ja. jeg pushede bare Sepp på rampen. Og står han med en nade i hånden, kommer jeg bare rundt om hjørnet. Tickaboo. Han rapper med sin scout, den lille. 92 med en scout, GG. Han kan godt lide at push kort. Jeg var til på en afterworking. Jeg tror, de pusher Pusher B. B. Ja, pusher B. Pusher B. Holy shit, jeg blev... Fuck, jeg var til på en afterworking. Det var helt vanvittigt. Jeg kommer kommer altså. før. Bare løb af. Løb. Jeg har ikke tjekket selv. Fuck, helvede tackle! Han er ikke. Så er det til dig, Michael. De kommer her. Der kommer også nogen der. De har AK og alt muligt lort.
Midt. Ja, der er 3 der. Det var en god taktik. Nik. Nu skriver de, var I også på EQ. Luk nu, røven. Åh. Giv min. So predictable. So predictable. Du siger bare til, Magnus, hvis du vil være med til at spille lidt Counter-Strike. Ja, mere skade end Mikkel. Okay. Så er det. Det er sammen lige frem. Wow. Han sidder fucking... Bag den der, så stadig bag den der kasse midt. Mikkel, du har ham. Hvordan var han ikke ved? Kan de gå midt? Kan de gå ladder? Ja. Nej. Nej, okay. Der er en, der er roteret herovre fra. So predictable. En af dem. Jeg kan simpelthen ikke høre de her sounds. Skal vi ikke bare gå sammen af? Jo. Kommer. Jeg skal lige finde udgang. De er de smukke. Det er morgen. Bare gå hjem. Vi skal bare have en short. Boost! Bare op. Så du får en. Kort. Au. Jamen så kyt mig nu, mand! Stopper venner. For helvede, mand. Bare en boost af dem. Nej. Tackle havde AB med et, så det har han sikkert. Ja, vi vil bare bag. Fuck it. Op og De presse. er også AV på B. Nå, så må vi sende de herinde på A også. Nej, har han par våben ude. Der er 2 side. Der er fucking Molly lige meget, hvilken vej har løbet, mand. Så. En headshot. En på side. Nej, hvor Nej, er nu. det. Nej, du er mørk. Du dingede ham side. Det var på hovedet. Det var. AK, jeg havde vundet en runde der først. Der var ikke nogen anden, der kiggede på mig, men P250 var bare ret skrald. Du er meget passiv bag der. Jeg tror, de bliver bange, når vi løber mange. Jamen, det ville også hjælpe lidt, hvis der er en på holdet, der begyndte at sådan, måske kigge lidt på at dræbe. Er det Mikkel? Ja, men Det er mig. det kan godt være, de skifter positionen nu. Vend lige med pixels, rampe. Han står der med en AV, han står der med en AV. Mikkel er iskold. Kan jeg snige mig over, uden han ser det? Han står der med en AV, 100%. Mine 100% er godt nok gode. Nej, følg op. Skal vi booste den over den her? Kan vi det? Ej, Mikkel. B, A er clear. Det er clear. A er også, mand. Ja. Alt er clear. Se. Jeg. Net. Guardian. Ja. Magnus, du skal komme nu. Guardian Guardian sidst. sidst. Midt. Det er Saber. AV. Ikke. Hvorfor er det bare lader B stå åben på den måde sådan hele tiden? Min new. Forstår jeg ikke. Hard Ja. rotation. Var han fake? Fakede I? Ja, Mikkel gik ind og dræbte 3. Nå, det lød jeg slet ikke mærke til. Jeg lagde heller ikke mærke til det. Det var Det var først, bare sådan, vi går det var bare først, i vi- B til roligt. da vi var inde på B, så kiggede jeg sådan, nå, der skulle der kun 2 tilbage.
Fucking Hvordan er han ikke hvid? Jeg ved det ikke. Pas på short, Michael. Jeg holder et kort med jer ved. Hold da. Sejt. Og 2 på A. Den der. Den der. Nå, Michael fik igen. Det var ikke den der. Altså, det er sjældent, de står kort. Når de først hører, at man pusher, så går de tilbage. Tak. Nå, vi Fuck, siger du en løb B. samtidig med en skød, bare. Pas lige på Sofie, står der. Kan være, jeg skal give dig bomben her. Quad. Granate ham quad. Nå, men what? Der er også en piller. Der er 2. My boxer. Er safe. Får du ikke lov til. Pusher B, bare så videre. Ja. Jeg taber den ind i hovedet om det. Nice Men hvor det er sygt, han hopper. Hvorfor skal han hoppe? Han får et chok, tror jeg. Det er han løber og skyder mig samtidig. Det var det. Jeg sætter mig lige op igen, nu ved jeg ikke lægge noget mere. De ting set godt gå lettere. Der er en, der står og brænder sig selv, eller hvad? Hvordan kaster jeg mig ind for højt? What the hell? Pas lige på... Hvor? Headshot, tror jeg. Nej, headshot. Der er en elevator over en headshot. Så bare lidt til, hvis der er clear over på V. Mixi, Ja. bare bliv short, Mixi. Den skal åben. Jeg vil lige mig få ind her med. Der er en på side. En døde B. B clear lige nu. Men for helvede, hvordan? En pusher på en frit. Kort. 5 på 1. Ja, der. Du så ham. Hvordan er det Til ikke højre. Hey, Du er ham. boksen. Ja, der. Nå, Elbox. Han burde være low, ham der. Han burde være syg low. Fuck mig. Så har du hørt ham der, ja. Jeg kom til at steppe, han kom bagfra, Nå, jeg synes bare, han var ude til højre der City. Hvad? Niller med fucking... Ej. Nå. Hold op, B. Let's have at it, mates. Jeg har en ny taktik, jeg går ikke short. Nej, well! Er det B? Midt! Ikke noget af, intet af. Hvem er det der? Hvem er det der hacker det der? Det var ikke ud af one-tap mig midt. Der er flere midt. Men der er... helvede. En B. Sidste B, sidste. Jeg kommer. Raket på Guardian. Under Guardian. Jeg holder, hvis han går ud for hvide. Er det ikke der? Har vi bombe? Kig ham. Ja, den er side. Hvor mange skud har han tilbage? Sidste skud! Sidste skud! Jeg tror bare, jeg smider smoken short. Hvad så der? Come on, chop chop. Smoke. Grenade out. Throwing fire. Jeg hører ikke noget her.
Midt en, midt en. Nej, smukket. Ja, en stop i. Laying down smoke. Jeg smukker bare her. Hvor vi familie. Så er der noget. Han ser mig her. Det kan han sikkert godt. En anden. Nice, Magnus. En mere midt. Fucking bums, Nice. mand. Hund. Okay. Fortæl dem, bror. Ej, men okay. Throwing smoke. En, der kommer af. En af, en af, en af. Bombe! Kommer. Sæt han af, sæt han af. Selvfølgelig er Sepp af. Tackle, han rammer hovedet af mig. Det var kun det der. Er det midt? Vi har bombe, ikke? Han var Han var i midt med T-spawn. en deagle før. Har vi clearet med? Nej. Hvad fanden var det, jeg hørte? Michael. Han er stadig ikke med. Hvad fanden? Hvordan? Det står i hvert fald 3 samme sted nu. Du sad midt. Han er stadig ikke med. Okay, du holder bare... vi holder B-side. To shotgunner. Shotgunner. Han går ikke for den. Jamen, så kom da! Hvilket våben havde du? Jeg havde en P9. Jeg havde også en panik. Men jeg var i gang med at clear venstre siden af midt. Jeg havde lige stået holdt højre, så ville jeg clear venstre side, så kommer han. Fuck, man. Ødelag mig igen. Hvorfor hopper han ud? Sikkert for at få penge. Hvis han kun havde en deagle og en MP9. Det kan godt være. Mikkel, du skal i hvert fald droppe, kan du droppe mig? Dum, Jeg kan men dumme try over. hard. Det kan bare... Okay, jeg har en Ja, shot. oh. Magnus, Nå, du stop. Jeg vil gerne have shotgun. Jeg køber bare en penny, så... Jeg har fået den. Hov, skulle jeg have droppet? Ja, det har. Skulle jeg droppe? Nej, jeg har den. Nej. Flash B. Sepp, You're out. Grenade out. Jeg er på vejen igen, tror jeg. Rested lige. Vores. Jeg bliver vel ødelagt ved tackle lidt igen. Jeg kan flash short, hvis det er Michael. Throwing smoke. En B. Klar? Han er ikke ved. Sorry. Hvad fuck? Hacker, mand. Grenade out. Der må være 2 dernede. Throwing smoke. Det er kun 30 skud, det der. Flashbang. Tackle var sidst set A. A rampe. Bliver eller hvad? Laying down smoke. Bare en. Grenade out. Smukker. Jeg kommer over til det. Det kan godt være midt nu, Mikkel. Lige for den. Headshot, sandbags. Der er M4, Jeg kan også. ja, ovenpå. Nå, det er ovenpå. For fuck's sake. Ovenpå. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Han sidder stadig sandbags. Hvad er du sikker? Hvad mener du? 2 rampe. En close man. Jeg rammer for 31. Potter Panther er i gang med clutch. Spiller 4 mod 5. Står Taber. oven på hinanden, oven på bomben. Hvem diffuser du, eller skal jeg? Ej, jeg er jo løb ind og taber den. Nu skal du rolig. Kom. Sorry, Michael, der er short. Jeg troede, den ville lade ned. Skal der? Jamen, der er pause selvfølgelig. Oj, dårligt. Seps var jo på. Ja. Nej. On pause. Nice. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Ej, vi har valgt at tage den der skrue her, på grund af, at vi skal have 69. Jo. Jeg larmer bare lidt her.
Go. Vi stakker bare bag med. Jeg kan ikke... Det kommer bag. De er helt over. Intet af, intet af. Alle sidste 3 er her. Ja, jeg har en flaske, jeg kan smide dybt. Han er allerede electric. Oven på default. Han er der nu. Money. En ramme. Electric stadigvæk. Jeg står... Nice. En rampe. Der. Bagved. Jeg er helt hvid. Jeg er Han helt er hvid igen. ude stærkt sidst. Stærkt sidst. Det er skud. Du lå den! Er du sikker? Jeg tror ikke, det er noget. Jo, han gør. Det gør han da. 0,00. Oh my god. Fucking have faith, ikke? Oh my god, det har jeg aldrig set før. Jeg har aldrig set det der før. Jeg har set 0,01, men ikke 0,000. Fight. Godt kaldt der, Mixi. Han har den. Nej, han har den. Jeg har smidt min smoke, Michael. Nu tror de, jeg kommer derovre. Jeg går for dig, Michael. Jeg går for dig. Der var noget om. Skal jeg lige booste midt her, monster? Jeg kommer tilbage til rampen nu, Michael. Rampe. Flasher B. Smoker B. Smoker B. En rampe. En rampe. Godt være, han falder tilbage. Nice. Nice, nikker. What? Throwing flashbang. Jeg vil tage ham ud af prefarmen midt lidt. Ikke hvis jeg står her. Nice. En af dem. Ja, jeg kommer. Ude. Jeg roterer. Simon. Ja, bare. Jeg har Ja, midt. tak. Vi har hørt Ja, en drop. han er sandbags. Det er et godt skudtal. Michael, close. Throwing flashbang. Meget close. Lige der, Jeg Mixi. ser ikke nogen midt. Throwing smoke. Han er close. Lige der, Magnus til venstre der. Lige bag den der. Ja. Lige der. Han er død. Sig til godt være B. Jeg kan ikke se på dem. Ja, ej, de smoker her. Inden. Bombe. Ja. Short. Det er smoke. Han går ind i smoke stadig. Han er fucking Hvad er kort. det, du laver, Magnus? Ja, Han har jeg vil ikke bare tid. lige liste igennem ham. Hvad er det, Mixi laver? Hvad er det, vi har Hvad, Simon, hvad er det, vi har på holdet? Vi hygger os. Vi hygger os. Terkel, han laver et godt skud. Jeg dropper. Ja. Michael. Vi behøver ikke snakke om det spray der, vel? Jamen, jeg rammer ham alle 4 gange, jeg skal, og han har 5 liv. Ja, så er det fair nok, jo. Ja. Ja, det der. Han havde i hvert fald tid nok til at ramme 5 skud mere, end Terkel op, da han var der. Det kan jeg jo ikke vide, inden jeg begynder at blive spray. Det er lige før, du bare kan sætte dig sand. Ja, 2B. Mere end 2, tror jeg. Ja, vi kommer bare. Jeg flasher med dig, Mikkel. Lige meget. Han har AV. En bagved allerede AV. Okay, de har 2 AV. En close venstre. Nej, så er han en støvsuger! Men hvor er det gay. Jeg bliver skudt gennem smoke. Så. Fuck, jeg går bare skadet på hele deres hold. Nå, jeg tror, han ramte altid undtagen en niller. Alt det. Køber vi her? Eller hvad gør vi? Det er sådan ud. I don't have any money. 15.
hørte en rampe. Flash ud midt. Dernede i højre, du kan ikke blive Ja. han heroppe. Jeg tager bare sådan. Altså, Hvad? Gå på B. han står bare og holder. Nej, ikke kom ned igen. Fuck. Det er på B. Der er noget benet. Meget B. Kan de op? Ja, nej, I kan ikke gå op. I går op. Det kunne være fake. Det er bare en, der Jeg sidder. ser nu, du skyder. Nu du skyder piker her. Om det. Det kunne godt være et fake, det her. Jeg tror, det er fake. Jeg tror, det er. Ja, Det det er er. smukket af. Granated af. Ja, fly af begge to. Ja, det er A. De har en står over, og de har en roterer. over. Det var ikke det fra den side. Sandbags op. Stop en AK i heaven. Sandbags meget lav. Kom op på Kleisen. En kort. Kort, kort. Jeg kommer bagfra. Au, han skyder mig igennem hækken. Det er lort. Det er lov, det her. Bander. Sus er lav. Han står sandbags med AV. Han havde godt gået ned og ramt igen. Nej, fast allerede. Nice. Plads som Mixi. Fuck. Hvad? Det er mig igennem væggen, den lille... Skal vi have dobbelt AV? Eller skal vi tage AK? Ah, nej. Godt. Det er ikke det, jeg spørger om. Hvad var det? Var det Nico? Det er bare tage 2 AV. Er der nogen, der gerne vil have AV? Jeg skal ikke spille AV. Mika, vil du have AV? Eller vil du have Magnus til med? Jeg kan droppe Okay. dig også. Nå, okay. Men så tager jeg ikke godt. Det er lov til mig, så. Jeg dropper Michael. Jeg dropper Michael. Michael, jeg dropper. Jo, jeg dropper. Jeg dropper. Den er fint. Thank you. Jeg må lige bare med det Han er samme, midt. så. Ja, flashes B. Nej, han tjekler den lille lort. Han er nok tackle der med, så. Kan du bare holde mig boost os? Jeg holder boostet. Midt. Han er ikke ude nu. Så bare skyder. Jamen, hvad er det for en chickle? Han går ud. To B. Okay. Hvad er det for en smoke? Den er jeg overhovedet ikke se noget nu. Ja, men den skulle have været længere. Det gjorde den ikke. Skal vi skubbe igennem? Kan godt ud, Magnus. Kan godt ud. 2 smokes B. Ja, jeg holder. Smukken med. Okay, vi holder det sammen. Jeg holder rampe her. Er du smuk, Simon? Hvad? Du var bare i smukken, eller hvad? Kan du se noget? Ja, nej. Jeg ser intet. Er du også i smoke? Jeg holder crosset. Okay, super. Er der en smoke En her? midt. Der er ikke nogen smokes her. Jeg flasher bare lige. Smoke. Smoker her på A. Jeg holder rammen Magnus, her. flyt dig. Jeg Nice. ved ikke, hvor jeg ellers skal stå henne. Jamen, du gik bare ind i, hvor jeg stod. Han er igennem, han er igennem. Jeg kan ikke se noget. Nej, jeg er Magnus. nødt til at skyde af. Der er kun ham side, kun ham side, kun ham side. Jeg kunne ikke nå at gøre noget, jeg havde lige skudt. Få ham. Kom. Der er en rampe nu. Hvordan siger vi? Close venstre. Han er over til venstre. Close venstre, Ind i close venstre. hjørnet. And Nej, nej, side. side. Magnus, Ja, men hvad I du sagde close laver i venstre, den jeg fik runde? Jeg fik Så to! går du, jamen du går ind og blokerer mig, så jeg ikke kan gøre noget. Din idiot. Der var en smoke, så jeg fik ham jo lige efter. Jamen det er jo lige meget, hvis 3 af os dør. Det var ikke Jeg kan jo ikke, jeg bliver nødt til at gå væk fra min vinkel, for du står en fed numse inde foran mig. Så vi har den her. Kom så. Det var Altså sæt. for Jeg fuck's krydsede sake, igennem man, jeg bliver smoke. griefed. Nej. Så står jeg og holder en intens vinkel, hvis de prøver at pusse igennem. Så kommer der bare sådan en fed røv fra Magnus lige ned ad Skal jeg bare stå igennem smoken, så? Hold op. Nice. Ej, hans fuck tackle, han sidder og keder sig. Se spawnen, men fucking... Bomben er hernede. AV hernede også. Det har dem. Det er stærkt. Han fik Han bomben. har bomben nu.
Bare blive A, ja. Altså, der er sidste af B. Nej, nej, hvor var du glat på, Mikkel? Nej. Hvorfor kan vi kun fucking med en pistol rundt af eco-rounds? What the fuck? Det er fordi Magnus soler i de rigtige runder, men jeg fatter det ikke. Jeg forstår ikke, hvorfor der skal en booty ind fra mit ansigt, når jeg står og holder Det var i sidste runde. Kan jeg ikke få en drops? Ja da, hvad vil du have? Jeg har både pebernødder og snukkerknaller. Snukker. Snukker. Lidt af hvert. Det er værd. Fuck, Sepp, han var hvid på min flaske, der så du den, Michael. Midt meget. Jeg flasher med. Allerede, jeg kan overhovedet ikke se noget. Fik jeg ham? Nej. Nej. Jeg har været målet ud af Guardian. Vi har ikke nogen Bliv bag af, bliv af, ja, bliv af. Jeg går med over af. Kom ind på A, kom ind på A. Så bare hold min short. Skal vi boost? De prøver at boost. Der er 2 her. Folk i midten. Der er en boost. Jeg lader dig, Magnus, på det ene. Der er i hvert fald en med midt. Ja, vi kan pick samtidig. Ja, lige meget. Jeg ser ikke noget. Ser jeg ikke nogen midt. Han er en, han... Gå ind, jeg har midt, jeg har midt. Dal, ham har du. Kom ved. Ikke dø, Magnus. Bare fald tilbage. Nå, op nu. Begge to ind på B-side. Sidste Okay. to B-side. Ja. Jeg har en molly. Det var på åben. Kom på den. Nice, gutter. Sygt, gutter. Kom nu. Tagl han. Fuck, jeg er Der dårlig. kan han løbe bare alene med et par af. Fuck, mand. Tackle, han sveder. Ja, han keder sig virkelig. Han sveder Jeg kan så godt bruge et drop. hårdt. Jamen altså, for helvede, men hvad tror jeg lavede af? Ingen. Okay. Ikke glad. Pak den væk, Pikkel. Du er grim. Eller ham. Du er ikke ham. Det er ikke ham. Du er grim. Du er grim. Du er grim. Gå lige så godt sagt. Er det ikke det samme? Jo. Jeg må lov. Nice. Det er vi har brug for. Det kører. Jeg hørte ikke noget på en AV, Michael. Du er alene, Michael, lige for nu. Laying down smoke. Deploying flashbang. Skal du op igen, Der Magnus? er i hvert fald en mere bag med AV. Jeg Ja. prøver. Kom på. Det kan være close allerede. Ja. Jeg var tæt på mist. Der er en Nu af. løber jeg i hvert fald. En af. Jeg tror, En af close, tror jeg. Hvordan er det, du står? Skal push. Laying down low. Deploying flashbang. Det er heller bombe, ikke- bombe ned. jeg løber. En Midt er åben, Mikkel. Han går igennem den her. Blander! Anden der. Han reloader. Pas på, han ikke går igennem, pas på, han ikke går igennem. Flasher ud. Bare vent, fordi jeg smukker færdig. Nej, jeg ved. Nej, hvor jeg ved igen. Nej. Hvorhen? AV ramme. Jeg plads ramme. Begge er her. Jeg dæffer. Sygt. Ja, gutter! Fucking varm plads der. Kom nu, mand. Ja, der var ikke nogen, der kiggede Clean. sådan. Flot. Han når den. 0,000. Det er helt. Jeg vil bruge $6.050 i løbet af runden, kan man jo nok. ikke spændende. Michael han holder bare side indenfor. Jeg spiller Reese, der er ingen, der spiller offensiv solo, mand. Michael tryharder lige så meget som tackle, det er Ja, det perfekt. er sygt. Jeg lægger også bare en molly lige på Morten, der står i gang med planten. Det er bare... Pas på AV, Michael. Der kommer en boost igen, Daddy. Ej, kan vi... Er det sådan noget? Jeg lægger en Der skål til var dig. noget, tror jeg. Der var noget, tror jeg. Har du det? Jeg har ikke noget med det. Så kommer nok og dræber mig lidt med det. Jeg står og hopper. Jeg ser ikke noget endnu. Ja. Ja. Op. Jeg blev kort. Jeg skal have en AV. De er op A. Lander.
Ja, så jeg er færdig. En low, close Ja, venstre. jeg skal bare lige vente på de der smokes der måske. Jeg kan flash kort. Nej, min tackle er så low. Han går op på den der. Ja, det er min. Jeg står med en nade i hånden. Han fløj bare igennem ham. Morten! Holy shit. Så Messi. Han knifer dig. Det er sidste runde. Det er sidste runde. Ja, Ja. nej, ikke nødt til at knife. Messi skal ikke knife. Cody spiller! Jeg vil ikke knifes, mand. Men det lander på jorden. Kommer nok op. Også en varm timing af Terkel, det der. Står jeg og holder. Tager lige en nade frem, kommer han rundt om hjørnet. Loco. Hold loco. Den flyvende hamp. Think! Move it, move it. Throwing fire. Grenade out. Incendiary. Incendiary out. Grenade out. Laying down smoke. Throwing a grenade. Throwing smoke. Grenade. En ladder. En ladder. Han kan se mig booste, ikke? Okay, godt. En af rampe. Ja, jeg må holde med. Deploying flashbang. Man bliver træt af at se den tomme. De mollier heroppe bag. Jeg smukker bare Det var her, fake. Simon. Jeg tror godt, det går være fake. Ja. Ja, det er nok et fake. Kunne du ikke bede nu? Det ved jeg ikke. Flashbang. Er det okay? Det er Nej, mig. intet midt. Dinget midt! Han er dinget! Ah, men der er no way. Timing. Kommer mere ben. Rapper B nu, tror jeg. Jeg holder Guardian. Nu gør det nu. Der er stadig en midt. Ja. Jeg tror, han er dinget. Du kan godt sige, at du ikke kunne se noget Guardian. Jamen, han er lige smukket. Han er lige smukket. Der var en stadig nede dybt af. Ja. Come on now, dog. Øj, en Jeg holder Guardian, stadig ikke kommer op. Ja, men han smed den, og så ville jeg bare begynde at spraye igennem, men han løb så op samtidig med. Sorry. Ej, Hvis jeg var død der, Han er og vi sådan- havde jeg forskellige tror også, roller, han mand. tager Fuck, jeg var blevet råbt af. Det er Niller, der får en nail lige i gokken af mig. Let's go, fellas. han tjekker også den vinkel der. Det har jeg aldrig set noget gøre. Incendiary out. Flashbang. En B. A. Deploying flashbang. Jeg lige var midt her. Flashbang. Grenade out. Op eller hvad? Fuck, jeg er midt. Nå, okay, Meget A. Noget B. I hvert fald 2. En. Hold nu se til. Det kan godt være Guardian allerede. Op short, Michael, pas på. Jeg tager. En B. Ja. En B. Ja, så 2 B. Den ligger frem. Nå, de har B-side. Laying down smoke. De er igen endnu. Igen? Nej, kommer nu, tror jeg. Det flasher over her. Deploying flashbang. Højre. Okay, træls timing. Jeg tror, de går A, mand. Så måske det fik, ja. Er det, der er bare sådan 3 smokes. Og en short. Smoke. Kan jeg sidde her? Ja, ja. Ikke så meget, det er godt. Blander. What? Jeg bør ikke op på boksen. Put jeg ind her. Hørte du noget? Vinder jeg på fælde. Det var sikkert ikke. Baseren langsomt. En lav short. En sandbag. Det er tackle. What the hell, man? Jeg vidste ikke, det blev... Rampe. Rampe, det Hey, kan... det er rampe. Kort. Okay, shit. Altså, hvad er det? Nå.
Slipper kort. Jeg dinger bare alle, eller hvad sker der? Gjorde du det? Tackle får et haircut, Sepp får et haircut, Morten får et haircut. Her kort. Kan de droppe en, please? Jeg kan droppe. Nej, det kan jeg ikke. Det er min. Der er bare en anden, der skal gøre det. Lidt mig den. Jeg har droppet. That's mine. That's right. Du har ikke noget våben, Simon. Du har en autosniper. Kan man lave. Har han også våben? Come on now. Incendiary out. Smoke. Kan vi ikke lige booste heroppe? Laying down smoke. Throwing flashbang. No. Throwing smoke. Laying down smoke. Deploying flashbang. De bliver så tiltet, hvis de dør til det her. Jeg ser ikke noget med det. Jeg er lige glad, at vi vinder, men det bliver så tiltet. Jeg tror, de går B nu. Michael laver noget sygt lige nu. Oh. Tagline tjekker mig sikkert hjemme. Jeg står ikke på dig længere, bror. Kom her. Op og ram hurtigt. Oh my god. Touch grass. Rampe allerede. Det er nok. Hold op. Flasher over, flasher højt, flasher højt. Jeg kan overhovedet ikke se noget. Nej, så. Ah! Du er vild, Danen. Det kunne de heller ikke. Ding dong, ding dong. Nu ved jeg, hvor Nilla kommer med den. Fuck et setup på B, man. Er du sindssygt? Er du galt? Det var grimt, det der. Det vil man altså ikke se. Det var dobbelt boostet med fucking autostripe på boksene. Åh nej, de køber den så fucking autostripe. Jamen, Nilla han køber den nu. Fuck, det Jeg skal over one-tap ham. I don't care. Er de bomber? Fuck mig. Hitch. Fin molo. Hvor er du der? Okay. Nej, kommer der en virus frem nu. Det er jo stadigvæk. En headshot stadig på plan. Hvor er Magnus? Giv bomben. Kast bomben. Kast bomben. Hold op. Hvad? Det var en god nade, den der. Nej, jeg sidder fast. Der er en headshot. Hvad fanden for en loot? 2 elevator ind. 2 gun. 2 elevator. Bare køre 3 mand rampen her. Bare hjælpe hinanden. Jeg har selv ikke. Ja, ja. 2 sandbags ind, 2 ramper. Hvor er du fucking varm, Dan. Jeg glemmer mig. De er 2 på site. Bare gem dig. Jeg flasher. Jeg kunne Stikker den ikke, tror jeg. Save it. Jeg kan ikke se noget på den flash! Jeg bare fucking flækket mig, så får jeg flasher. Tak. Jeg kalder den. Næste gang så lad være med flashen. Sådan Du her. havde også set den. Du havde også set den. Det var Men mere jeg fordi, forventer, jeg at se min på din teammate, han kan finde ud af at flash ordentligt. Ja, men det var fordi, jeg havde lige dræbt en, så vidste jeg, var det. Nå, okay, så hvis jeg kan dræber en, må jeg flash dig i Bare smadren. en flashbang efter dem. Come on now, dog. Det gør jeg også, kan man sige. Vi har noget midt, ikke også? Jeg har lavet op kort her. Ja, de kan ikke komme under. Jeg har lavet op kort her. Nej, en heaven. Undskyld, headshot. Headshot og elevator. Kom nu. Kom nu, Simon. Få lidt tab. Nej! Hvor er det tæt på? Fuck! Sødt mig! Nå, Jeg har ikke... Hvor er Mixian? Han er midt. Der er en midt. Skal jeg virkelig gøre det her igen? Ham var headshot før, ham var der. Nah, timing. Du fik en shit.
Ja, så ulækker han er. Ja, så døde jeg. Ja. Det er du vel. Jeg går bare Hopper på. ud. Se om jeg kan få en i ansigtet her. I'm planted. Jeg havde bare ikke nok tid til at, synes jeg, til at fake og sådan noget. Nå, er det ikke lige meget hvad, så er den uafgjort, den her? Nej, vi kan vinde. Vi kan vinde den her. Ja, men Hvis vi lige vinder den meget her, hvad. så vinder vi gamet. Nå, det er også det, jeg spørger om, Mixi. Nå, Det er godt set. lige meget hvad, så er det uafgjort. Nej, ikke lige meget hvad. Så kommer der... Minimum bliver uafgjort. Hedder det. Der kommer ikke ekstra overtime. Skal du have en flaske, Magnus? Ja, bruger du lige. Ja. Hvorfor spørger du så om Michael? Nej, men jeg tror, jeg havde en. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har en. Nej, det er De da har brugt alt deres util A, bare lige så I ved det. jeg prøver lige at dræbe Sofus her. Der er en, der står close her. Ej, ja, one-way smoke her til mig. Den der smoke her fader, så synes jeg bare, vi skal gå af, hvis der er. Okay. Hvem er det, der er så idiotisk? Nej, Ja. En Guardian. Hvor er bomben blevet smidt henne? Magnus, der er en Guardian. Jeg er ligeglad, Mikkel. Hvor er det bomben med? Sofus Guardian med AV. En med midt. Den er heroppe ovenpå. Kom nu quad eller et eller andet, en eller anden mand. Fucking tabersvin. Og jeg smoker her, altså. Ikke, jeg skal lige tabe en Er her. I med fremme? Ja, vi skal ind her. Hvordan? Nej, Vildt. kom ind blandt, kom ind blandt. Du har ramt med Michael. Hvordan? Altså, Hvordan? Electric. død. Hold lige den der smoke der. Bagfra! Jamen det er det, jeg siger! For fuck's Jamen, jeg holdt den fremme, jeg kan ikke holde den En på vin. Det Det er er det der. Neller, han er pist. 20 sekunder. Han kommer ikke før du trykker. Ja. Jeg skal løbe hurtigt. Løb for helvede, Michael! 20 sekunder. Hvor er det tid? Kom nu Michael, det er dig det her. Tæk op, ja. Han går finde på at gå short. Han er ved at skide i bukserne. Hørte du mig ikke side? Han stikker den. Han gør den ikke. Nice! Åh! Jeg skal blive ud igen, kommer nu. AP, Michael. Og hvis jeg står og siger til dig, at han kommer til at pusse igennem smoken, hvad er det, du holder øje med? Jamen, der var en bag mig også, jo. Jeg kan ikke både holde... Jamen det var fordi, han går igennem smoken, din idiot. Jamen, der var der ikke Mikkel ikke bag mig. Mikkel kunne du sgu da også se ham. Jeg er død. Nej! Nå, hvem var det, der var bag mig? Michael holder rampen. Du skulle holde smoken. Jeg planter Jamen, jeg har lige bomben. dræbt Torbe, jo. Jeg gør noget. Jeg gør det hele, jo. Sindssygt. Det var tæt. Ja, i forhold til, at jeg havde Magnus Bengtsson med 0 kills på en T-runde, synes jeg, det var meget fint. Så er Daniel tilbage. Holy shit, man. Velkommen, Daniel. Vi har Fedt, savnet det er dig. Jeg havde lige så mange kills, som han havde flashbang på mig. Det er sindssygt. Jamen, I skal ikke blame Magnus. Jeg ved ikke, hvor mange klamme skud jeg lavede på ham. Jeg vil gå fuldstændig Det sagde amok. jeg Jeg lavede også. så mange prefires på ham, I Ej. fatter det ikke. Elendigt. Men jeg tænker, der Du er også træls, Terkel. Den der gang, hvor du bare svingede ud i midten, vidste du, jeg var der? Eller var det bare sådan, okay, jeg tror bare... Altså inde i Det var hjørnet da der. ren Free Fire, det der. Det var da Nej, ren men Free Fire. Jeg stod og kiggede, altså... Pistolrunden. Nej, Var det pistolrunde, eller var det den der op CT? De er svært med at vælge hvilken en gang, det var Du der. havde en bil. Ja, der er mange. Hvilken en af gangene var det, jeg tog dig i røven, Magnus? Bare for en af dem. Du havde en Vælg. bil, og så gik du bare ud og svinge mig og dræbte mig. Jeg kan ikke Ja, Jeg er træt af at Ja, tabe. der vidste han, hvad det var.
Morten, der skal ses ind af. Okay, vi laver et hold. Mig, Simon, Terkel, Morten og Sofus, så gør vi. Så vinder Morten. Simon, var du træt af mig på B? Ja, Det var han! Sindssygt sige, mand. Fuck, han er tør! Kom dig i lommen, mand. Kom nu. Den duel, den har altså ikke vundet mange gange. Du vandt til gengæld en gang, hvor jeg kiggede på mappet, og du bare pikkede mig med en deagle og skød mig. Ja, okay. Jeg tror, jeg er sådan 2-15 jeg får få dig et liv, når du bare tramper og løfter rundt på en øko, og pludselig rammer få dig et liv. Ja, det er sgu da klart, du kommer jo. Ja, det... Vi kan lige snakke om den der fuld IK-runde, vi vandt. Det var meget godt. Så vandt vi sgu Ja, også 2. mit team også. Nej, Vi vandt ikke 2 IK's. I havde pistoler, vi havde 14 USP'er. du om, Sofus? Du ved ikke, hvad en IK er, Mikkel. Mikkel ved ikke, hvad kills er. Ikke også? Nixie arbejder i Centrica, jeg ved ikke, hvad IK er. 5 deagles, den IK i Mikkels hoved. Vent. Vi havde 5 USP'er, Mixi, og vi vandt Siger du? runden. Fik du kun 1 kill På CC, ja. efter første halvleg? Det er nok rigtigt. Med 2 gange overtid. Så fik du Det 1 problemet kill er bare, siden at jeg første Simon runde. på mit 16 bare killstealer, mand. Nå, så hvad med Det må Timon? kildstile, ja, det er det, der. Mixi han er travlt med at være KD-spiller i sidste runde. Mikkel, det sidste runde. Ja, jeg skal ikke dø. Jeg får bare vide din for dig, så tænker jeg, nej, så vil jeg sgu da den anden vej. Ja, det gjorde vi sgu ikke. Det gjorde vi sgu ikke. Nu skal vi lige tale om 0.000. Holy shit. Det var mig, der kaldte den. Ja, det var... Nå, ja, sekunder. Fucking Fucking shit, ja. Det har jeg aldrig set før. Synes jeg. Det var simpelthen den runde, bare fordi jeg ikke vidste, hvor... Jeg hørte ikke, hvor bomben var hen, så jeg peakede der bare. Ja. Fuck, det tiltede bare. Det var fandme også en fin dans, vi havde dig og mig og Terkel. Nå, så vi starter ind med det samme, så vi kan... Ja, skal vi lige have den sidste? Vi mangler... Vi mangler Niller. Og Niller. Det er fordi jeg ikke... Yes. Hvornår er mig Niller sammen? Skal vi tage Vertigo af? Eller vil vi spille sammenhold, eller skal vi lave nyhold igen? Ej, Skal vi lave nyhold igen? nyhold. Vi skal have nyhold. Det er det, der er sjovt. Er det ikke fair nok, hvis den sidste kommer ind Hvad? på vores hold? Jo. Jeg ved ikke, hvem den sidste er. Ej, vi skal Er der bare en, der random. Det er der... Nej, hvem er det? Hvem går? Ja, det var vel egentlig. Jeg skal ikke med Mikkel igen. Selvfølgelig går Magnus. Jeg var Han skal altid heller ikke udlægge det dagen. sjove, mand. Men jeg gider ikke spille mod dig, jeg tilter så fucking meget. Magnus, du tager lige det sidste, Magnus. Jeg synes det værste. Magnus, du tager lige det sidste. Er det her fair? Ej, vi skal lige random 5 gange. Nej, Så nej, vi randomize. Det er altid sjovt. 5 gange? Men Daniel, vi er sammen. Okay. Ja, men vi kommer sammen. 1. Og så tæller I dem. 2. 3. 3, 4. 4 og 5. 5. Ja, det er ikke sammen med Danny. Er det ikke Det er det samme hold. Det er Det gider vi hold. ikke. Lav 5 En mere. nye. 5 nye. 5 nye. Ja, Random. 1, 2, 3, 4. Sidste. 5. Min skiftede ikke den 4. gang. Du er sådan en fucking lyder. Okay, det er holdene. Det gjorde det ikke. Morten, vi kan ikke begge to tabe. Har jeg fået Morten, de jeg 2 kan tag? sige det. Du er på mit hold, og jeg taber hver anden game. Okay, vi tager Vertigo af, gør vi ikke det? Jeg var til Vertigo. Ja. Jeg Kan du håber, bare tage Morten Lubisag taber. også? Tag Lubisag også. Altså, der er alle bander. Fuck, jeg håber Morten taber. Er du sindssyg? Fuck dig, Mix. 0-6. Come on now, dog. Det værste er, prøv at se hans kål. Prøv at se hans ADR. Ja, det er det værste af det. Er det er på 114 til 64 på 5 games. Og du har endda vundet en. Prøv at tænke, at jeg holder en ADR på det her, og jeg har tabt alle sammen. Ja. Skal du bare se en af. Ja, For satan, så det skulle du er mig også nu. faldet. Holy shit. Ja. Kan man Vi nemt. har Mikkel og Magnus, det skal nok blive godt. Hvad mener du? Jeg har ikke tabt endnu. Hvad synes I egentlig om Magnus vores ikke tabt nu? autosniper boost sidste game? Det var fucking klamt at se på. Det er ulækkert. Og det er mig, der vandt. En bait, og bare, så står der bare 2 motherfuckers oven på hinanden. Den ene har en sniper, eller en autosniper. Det er så sjovt, fordi de sad bare og grinede hele tiden, og så kommer du op i døren, så flækkede de bare endnu mere grin, og jeg var, hvad foregår der? Mixi, du bander Inferno, det er nu. Mixi er ikke inde i kaldet. Det er mig, der er her. Ja, du bander Inferno, det er nu. Ja, Så joiner så ikke bander. gamet.
Jamen, jeg skal nok bande det. Det gider da ikke lige Inferno. Det bliver en over. Ja. Held og lykke, gutter. Hvad er det, der siger sådan? Nå, jeg så trykker accept. What the fuck? Daniel, så har du fandme bare spillet lige så godt nu. Ej, men jeg kan jo ikke spille godt hver eneste game. Jeg kan jo ikke top rank hver eneste game. Jeg vil sige, jeg fik kampestreglen med Terkel nogle gange. Holy, hey. Jeg har virkelig brug for en sejr. Jeg lavede 5... Ej, jeg var faktisk også en lille smule småtiltet over, at jeg ikke lige... hvem fanden var det, jeg ikke fik ham, der boostede? Det har været Simon. Ej, jeg var lige ved Asia. Mixi, han skulle lige op på ryggen af Simon op og boost. Og så kommer jeg bare rundt om hjørnet og svinger dem. Ej. Der er på et tidspunkt, hvor jeg står op på A-side. Jeg holder seriøst rampen tackle. Jeg holder den bare intenst. Så tager jeg lige pludselig min nade frem. Så kommer du rundt med din dumme galille. Så kommer du rundt med den dumme... Ja, det er bare... Nej, det er løgn, det her. Får jeg lige... Det der, det er tackle. Får jeg lige sådan et konguru hop væk. Men så blev du mærke til, at jeg ikke gik bag den der smukke en eneste gang? Jamen, jeg gik også igennem den 4 gange. Ja, altså, Michael, det var så fucking sjovt med Michael. Altså, så siger jeg, at han skal holde den alene af. Så står han bare nede i City's Spawn. Ej, vi kan retake. Ja. Det er sgu da skørt at pusse selv. Dalle, er det jumpline, du har i chatten, egentlig? Magnus? Tak. Hvad? Kalder du Magnus? Nej, for bare det Magnus. Boogie. Hvem er det? Nå, det er nigger! Au. Ej. Nå, skal vi lige tæve dem her? Yeah. Hvad var det, der? Det var Magnus, Sepp, Morten og Michael. Ja, det skal nok vinde. Soko kan have en dårlig dag. Det kan jeg bare mærke. Jeg skal nok tæve Soos. Han kommer bare til at spille AV midt. Fuck dig, Mixi. Ej, den er vigtig, den her. Den skal vi lige vinde. Boogie. Hvem er det til hvad? Oh god. Jeg fyrer ham rundt i Han har ramt af dem der. Okay. Ham der er ikke ramt, ham der er ikke ramt. Jeg ved ikke om han ramte. Ramt. Ja, så. Lige med at CT. Skal du CT? Jeg har også CT. Ja, tak. Bare fordi nogle gange så kan den time out, fordi den bugger. Så det er bare med at få spammet nogle gange. Okay, Sepp er der ikke til at kalde for dem. Godt, så har de tabt. Jeg har ikke sagt en skid de sidste 2 games. Come on, chop. Jeg har kun købt en Zeus. Jeg skal lige ind i hovedet på dem. Jeg troede, du havde købt en flash. Jeg troede bare, du skulle ud og peek. Hvad er det der? De laver nok slangen. De er i hvert fald også ikke her. Midt. Sådan! Og man kunne høre mix! Eller rotage for satan. Op. Ja, sted det går. I skal bare op. Upside. Kom med, Morten. Bank sidste. Jeg har lov til at hænge mig selv. Jeg kunne høre mig råbe. Ind og slå mig ud der. Jeg tror bare, jeg spiller Connector.
Hvis det er okay. Ja, det er fair. Jeg smukker, mand. Jeg har, hvis du dropper... Jeg holder lang. Jeg står lidt defensiv. Pas på flash. Monster. Kom til. Hvad så bag dig derinde? Ja, men jeg tror, Tre det ud bliver kort. dænget Alle for tre ud. sort. Alle sort. De har en M4 inde på side. Sepp kommer monster, Sepp kommer monster. Øj, han får en nade. Der er en kort. Det var tæt. Ja, Sepp kommer bagved, Sepp kommer bagved. Mod CT, de to andre, Sepp. De sidste to mod CT. En vand, tror jeg. Kom i. Vand. Der skal du bare blive op, Michael. Du havde perfekt udsyn til dem. Ja, det var ærgerligt, du kom til at flash dig selv. Jeg tænkte, det ville flaske dem, så de kunne peek, men... Vi løber nødt til at købe her, gør vi? Jo. Ah, det er ærgerligt, du bliver trummet den der morgen. Ja, jeg kommer langt. Jeg tror faktisk, hold mig i live. Jeg flasher over midt. Bare bliv midten her, Sepp. Ja. Der er noget. Og en opkon. Jeg tror, Sofus er low. Han løber op. Var AK, Morten. Flasher B. Michael short. tager den her. Han er bag mig! Det... Hvordan er han kommet bag mig, gutter? Han er gået op kon, så. Og så bare... Han er heaven. Han var heaven. Jeg ved ikke, om han lavede mere. Bare save dem. Eller AK i hvert fald. Save AK'en. Så prøver vi at få et eller andet. Det var sgu lidt træls, det der. Det er med dig, mand. Det er ærgerligt. Jeg skulle til at lave et multikill. Har du en pistol, Dal? Ja. Ja tak. Jeg prøver at købe defuse kit, og så sidder jeg bare og dukker mig nede på... barrels. Jeg har købt body armor. Bare lige... Hvis nu. Jeg spiller bare et tøjle, så beder lidt på, at de kommer frem. Monster. Steps. Tæt midt. Short en. Ja. Fuld smadret. En mand. Jeg var nakker, men jeg tror han er alene. Fuck, jeg misfik. Timing. Dal. Jeg har aldrig misfik så meget i mit liv. Hvorfor vil han volley der? Klart til mig lidt der. Nu kører vi. Nu er vi våben igen. Og nu. Nå. Kan du drømme mig den der smoke der, morgen? Så smoker Der jeg er lige sgu heller shorten. ikke U-turn. Det er ripped om, hvis der. Yes. Så kan vi få shorten. Jeg tror ikke, vi skal gå ned, Kon. Vi har ikke noget utility. Jeg kan ikke hjælpe dig, hvis vi bliver fanget. Okay. Nej, fald tilbage. En kon. Ja, En midt. En op kontra. Nej, jeg har kon. De går ned. Ja, ja. Kan jeg få en spiller her? Jeg prøver at push. Bare Jeg roter, prøver Sepp. Skal jeg ikke gå ned? Jo, men jeg tror, der er en dernede. En mere kort, tror jeg. Ja, en kort. Jeg får boost. Jeg reloader lige her.
Bare hold monster, pas på. Jeg har de monster. Jeg kan ikke lide det her. De kan ikke gå igennem konden i hvert fald, du. Til A. Jeg kan ikke lide det her. Det er Mikkel og Neller. Altså, det begrænser, hvor godt det egentlig har. Ja, de er lang. A. Begge to, eller hvad? I hvert fald en. Nice. Jeg kommer. Molotov side. Han har banan. Inget. 1 HP. Fint hold der. Smukt. Jeg kan droppe, hvis der er. Ja, kan jeg få et smid? Ja. Jeg prøver at smoke dem igen, morgen. Men vi kan ikke løbe dem, hvis der er. Vi kan bare boost, hvis der er. Jeg ved B. Op midt. En mere short, en mere short, en mere short. Short død. Og vi skal have en op af. Ja. Og en af. Kan du ikke gå med? Sofas party. Vi skal bare blive mod B, så vi skal have 2 mand op mod A for B. Så Sepp han hjælper B. Jamen er vi ikke også det? Jeg kommer op. Ulla, Jeg bruger hjælp B. Okay. Sepp her der. Jeg ved ikke, de ved, altså... Kan du flash kort, gul? Der var kun en, men... Flash kort. Så kan Sepp åbne døren. Bare, klar, er Sepp? det ikke bare afvendt? Okay. Jeg er klar. En banan. Bombe! Bombe! Sæt på bombe! Der er en banan. Jeg skal have lukket døren. En kon. Jeg har pack-kort. Der er en kon i hvert fald. Du kan bare stå og jigglen der. Pas på kon. Bare stå og jigglen lidt. Så lad den Mig, eller hvad? ud til Sepp. Nej. Åh. Morten. Pas på bag dig. Nej, det har Jeg har monster, du. Pas på for A så. Bagfra. Ja, Det har jeg. Det har du, så Morten. godt lige. Nej, det har Dal. Vi saver. 15 sekunder. Ja, vi saver. Det kan de ikke. Vanvittige gutter. Okay, jeg laver også nogle nasty skud rundt der. Så Nice. langt med nu. Det du døde. Nice. Ja, jeg skød ind i short. Og så skød Sofus, eller Sepp også en. Så var der lige pludselig en pack. Jeg kan droppe Michael, hvis der er. Jeg kan droppe. Så kan du købe med jul. Svømmetur. Jeg er ude lang. Jeg molotov og shorten den her gang, Morten. Pas på, at de ikke rusher monster her. En død midt. Nice, tackle. Kom nu, altså. En ud for en monster. A, vi er død. Var det din dobbeltsmoker? Jeg har hele A. Jeg En ud kort. Ja, han liner op. De er executer her. Kommer short, to mand short. Sofus og en anden. Bare hold monsteren. Jeg prøver at holde det her. En. Kan vi En flash B, kort en B. måske? Over bag. Han er inden kon. Monster. Du kan nå for ham. Yes. En inden Jeg har kon. packen. Pakken ligger monster. Inden kon. Det var Han er en kon. Han kommer ned Nej, monster han er nu. en kon. Der er kun en tilbage. Han er ikke på nu. Det er fucking Pegel. Jeg blev forvirret, hvis jeg sagde kon. Sorry. Der var en kon. Lukket døren bag sig.
Der er kun en tilbage. Nå, fint nok. Mikkel han er glad for sig selv, kan man høre lige nu. Gear up. We are going on a windy Nej, walk. ikke rigtigt. Jeg har sgu ikke penge, jeg bliver nødt til at købe. Ja, jeg også. Hvad er sjovt? Ej, jeg har deal. Jeg er nødt til at holde. Du må godt lige jumpspot short. Smoke. Sofus AV nede i connector. Flashbang. Jeg kommer med dig, Dal. En. Men Mixi, nu stopper han! Han griner. Monster. Løber tilbage mod... Nej. Jo. Mod hvad? Spawn. En lang. Kom lige frem. 2 lang. Party. Kom igen, Michael. Eller low. Han er i liv i banken. Nak den Ej, der. der bliver larmet her. Nej. Toilet. Holder vinkel der. Ja. Ah, Nice, morgen. Der er en close stadig. Eller et liv. Throwing flashbang. Mixi han får altid fungere. Han står bare random og skyder igennem smokes nu. IK den her. Ja. Kan du droppe en pistol, morgen? Bare en PG-15 eller Kan jeg få en af jer? hvad vil du Har have? du en billig, hva'? Bare fået, okay. 5-7 som måske. Jeg pusher lige lang her. Ja, lad os bare prøve at Flasher komme med den. den her. Nej, sidste gang flasher han ikke, tror jeg ikke. Så gik han godt ud. Bare lige kære ned i den her. Kære Morten. Ja. Så, skal vi ud her? Flash med. En i højre. Han skal dø ham der. Kom, orange. Lige præcis. Jeg skal bare lige reload. Jeg bombe. Fuck! Han piker med AV der. Nice. Jeg er bagfra. Ja, han er bagfra. Han går op bagom. Sepp. Han går playground. Ja, Du har Det er en en AV. AV der. Han går 100% playground. ja, jeg så ham. Hvad vil han til? UIK. Mix han sidder og råber. Han løber en glat og holder lang. Yeah, baby. Remove any doubts in your head. It's throwing smoke. Jeg molotov bare short igen. Throwing fire. Spiller vi 3 af? Flashbang. Ja. Laying down smoke. Short en. Close monster. Monster. Der var en mere af. Han blev flashet ud. Smoke. Jeg kan ikke se noget. Throwing smoke. Ja, jeg roterer. Bare molotov dernede, hvis der er morgen. Ja, lige smoke. De flasher short. Lægger mål og sjov. Skal vi boost her? Men kan vi godt. Monster. Så. Kom ud i short nu, tror jeg. Kan du hoppe? De smed en dårlig måler på mig. En lige under os der. Ja, det er fint. Perfekt. 2 monster. Ja, jeg skal reload. Jeg holder, hvis de kommer close. God monster, en kort. Ude monster. Ja. Short, eller hvad? Ja. Har vi AV, ikke? Ja. Ja. Smuk, gutter.
Godt boost. Jeg kunne lige præcis ikke se, men jeg kunne lige se en gun barrel stikke ud. Kan du droppe Jeg kan droppe. den? Hvor er du? Der er du. Står bag tærken. Står bag den lille tærkel. Jeg har ikke smukket meget. Nej, det er jo bare hvis du kan molly monster eller sådan noget hurtigt. Intet af. En. Var det AV'en? Nej, det er en pistol. Pas på, han kan godt finde på at En snige op. party. Fuck, jeg har brug for hjælp der. Jeg smukker her til dig. Ja. Vi skal have en op af. Nej. Nej! Hvor tæt kan de være? Fuck, det var godt baitet det der. Hvad men det var. Der er 2 lang. De har våben. Prøv at komme ud bag her. Du skal have dem. Jeg tror du skal B, Morten. Ja, B. Bare afsted, Morten. Ja, fuck. Der er det hele. Sådan lidt inden, så skal vi overtage kun. Eller så skal jeg have hjælp. De kommer flyvende. Hvad var det, der skete i Discord? Nej. Sepp, den får du altså ikke lov til at leve på, den der. jeg går B. Eller bare lige... Vi skyder her kort Er det eller et sidste? eller andet. Ja. Jeg kan ikke se det. Det er det. Jeg kan smoke korten. Ind i røret. Det må du gerne. Jeg ved. En ude monster. Bare rotere. Nej. Han er meget ude med. Han er jo helt hvid. Jeg er med. Inde på side, han løber op. De kunne godt gå op til A her, tror jeg. Jeg hører steps. Mod B. Mod vandet. Hvor du skal prøve Monster. en anden nu, Sepp. Ja. Planter. En bridge. Jamen, men vand. de CT. Ja. Der er ikke der nogen monster. Alle sammen mod til CT. Jeg kan ikke se noget på den. Jeg kan ikke se noget på den molly der. Jeg rammer den ene for 79, 87, 79. Jeg laver gerne at blive skudt igennem smokes. De flasher hinanden i hovedet, og så skyder de mig stadigvæk. Jeg glæder mig til T-side. Nu må man gøre lidt, hvad man vil. Det er det... er der en, der har smoke? Nej, det er vi ikke. Nej. Det kan jeg da godt købe, hvis det er. Ja, kan du smoke con af, og så bare flyve ud døren? Så flyver vi kort, og så går vi B. Det forstår jeg ikke. Kon af. Bare kon, altså ned i kon. Der er smoke på døren. Ja, det gør jeg. Bumpen, Du har bumpen. du har bumpen, Sepp. Jamen jeg kommer jo ned til jer bagefter. Sådan der. Inget vand. ABC. Ja, ind og plant. Ja, Sepp. Ja, jeg er lige lidt behind, men jeg kommer nu. Jeg er bare afsted. En roterer fra En bananen. heaven. 2 CT så. Mixi heaven. Vand! Barrels. For satan. Nej, no, barrels. Fanden. Hvor er vi henne? Barrels begge to. Kom. Skib på, bror, mand!
Hvorfor er der en barrels? Har han bare gemt sig, eller hvad? Jeg ved ikke, hvor han har været fra. Jeg tror, han gemte sig barrels. Jeg vil bare høre ham råbe. Scout med to hus. Party. Fuck ham. En toilet. Hold langt, Michael. Toilet på lang. Kort en mere. Han kommer ud kort. Vi har ikke bomben Tæt. med. Pas på, Tæt kort. Morten. Havde vi noget kontrol? Han er 2 mod B og 1 mod lang. Nej, jeg prøver sammen lang. Jeg flasher. Jeg flasher over lang. Hvorfor har jeg ikke plus? Bare af bag her. Der kan kun være en. Han er nede på en lang. Ja, Kom afsted, inden de når at rotere. Jeg smukker trash. Ja, inden de når at rotere. en scout. Bare afsted. Han er bank. Lige præcis. Nice, han Han der er clear. Bare ind og planter, så hold smoken. Kom ind i bank, kom ind i bank, kom ind i bank. Nu har han har deres. Lige præcis. Kær bagfra. Bare kom ind i banken. Han er inde i banken. Nede bank. Han kommer til dig i morgen. Ja, det gør han ikke. Bare hold jeres pus her. Luk gutter. AK Han er her. ikke på bank, tror jeg. Ja. Det er svært at se ham, når der er en fucking krop ovenpå mig. Var der en, der var død derinde? Nå, det var... Ja. Ja. Jeg kan droppe her selv. Kan jeg få en af jeres smokes? Så flyver vi lige ud kort, så kommer jeg igennem kon. Ja, Jeg har en gudeflash short, hvis der er. Det kan være Morten Hvis I- skal løbe. Ja, Morten og Michael løber dem. Hvis I kan bare løbe ind der. De var 2 nede i kort før sidste runde. Ja, du Jeg får kan lige flash her. bomben selv. En kon. Flash jer nu. En kan være close monster, en close monster. Jeg er kon her. Jeg er smukket fuldstændig af. Der er en kon. En højreside monster, en højreside monster. Ja, boost. For helvede. Øj, højre side monster. Han er højre side. Ja. Helt over i hjørnet. Der var boost før, så der er mindst 2. Boosted, ja, en CT, en CT. Helt ind CT. Heaven og CT. Heaven er CT. Virkelig vand. Det var ikke kort. Uden CT. 2 heaven. Begge 2 heaven. Jeg flasher lige vand nu. Fucking bøsser, mand. Scout. Fuck. Concept. Han griner af helvede til. Det er også mig, der prøver den. Jeg skulle bare falde tilbage. Dræbte han 3 Mixi. Jamen, det er så sygt, det her. Altså, han sidder med fuldstændig livs. Alle hans skud, de rammer bare. Han aner jo ikke, hvad han laver. Sofus står midt med en scout, så vi kan bare lige få ham væk. Han står op bagved, tror jeg. Han står oppe. Party. Han er nede igen. Okay. Flash af. Nu er jeg selvfølgelig. Ja, de booster. Kon. Mixi. Bag dig. Godt. Han kommer op i konden. Morten bæltet. Rammer lang. Fuck, du dinger også mange. Sosan er lav. Han piger det Mixi. Ej,
Han løb godt. Kom igen, Morten. Kan jeg få en AV, Morten? Hun skal over. Sygt. Kom lige videre. Vi skal lige vinde den her. We will make them regret this day. Jeg smider lige bomben der. Jeg kan flash kort, hvis der er, boss. Prøv du. Kom. Molly. Jeg står nok ned i bunden af den der party igen. Bare sig, når jeg skal flash. 3, 2, 1 nu. En lang. Lang toilet. Jeg har sandwich. En monster. Hvad siger vi, Tackle? Hvad gør vi? En monster. Har vi kon? Nej. Jeg vil lige tjekke den del. Ja, så skal jeg også forbi her. Ja, Nå. Kommer ikke. Ja, de er så fucking heldige. Det er helt sygt, det her. Nice. Der er en mere derinde. Niklas var derinde. Hørte du ham ikke short? Det er sgu ikke. Jeg tror han står bag den der sandbag. Bare gå bag måske. Ja, han står der. Sandbag. Ja. Ja, gå op af. Vend munden. Bare hold bagfra, ja. Så bare kniv. Bare fuld kontakt hele vejen. Og Prøv at se det der. Det er så fucking heldigt. Hvorfor har han en bombe der? Du skal skynde dig, Morten. Du er ikke bombe. Enten dø eller... Hvorfor går han rundt med et våben der? Vi bliver nødt til at eco den her, og så vinde de sidste. Jeg kan flash dig igen kort, hvis der er. I molotovet. Men det er også igen timing. Fuck. Det kaster molly igen. Vi bare gå igennem her. Up party. Jeg tror, han hopper ned. Han er nede. Ja, han står og holder. Han må have kigget ind på site, da du havde ryggen til, Sepp. Men igen, det er også bare timing. Jeg tror, de kommer på A, og så dræber dem. Har de haft noget langt på noget tidspunkt? Ikke rigtigt. Der er en lang toilet, tror jeg. Han smukker her, Sepp, og så går du bare igennem. Og ja, inde i hjørnet. Så rammer alt lige nu. Hvor er han? Pikkel, han er så fucking heldig, mand. Fuck os. Holy shit, Chaka. Han griner igen. Get up. Det er så sygt, det er. Tæt smoken. Jeg tror, han er gået forbi den. Sidst på bananen. Der kom Hvorfor der er en, der har joinet vores fucking rum? Hvor er den bombe? Mixi, der sidder inde i vores rum. Det er derfor, han får så mange. Hold nu kæft, mand. Gå derud, du må ikke sidde og så høre, hvor jeg går hen. Nu sidder han og kalder sig. Ej, det er sygt.
Eller, nej, hvor står han? Står en flower? Så kommer Mikkel, er I klar? Ja, han er helt oppe at køre. Morten, du er... Man skal bare ikke være med hold med dig. Jeg tror, det er... Så... Maximum 117. Kom nu lige, bror, mand. Sig det, Daniel. Kom med undskyldningerne. Kom med dem. Kom med dem. Har du set mit team? Ja, der var de. Fucking beta-delen, mand. Okay, så skal jeg fandme nok sige det. Mix, han kan lige så godt gå ned og købe en fucking lotto-coupon. De der fucking time... Jeg skider på, at I siger, at I ved alt. I aner ikke, hvor fucking heldige de timings de er. Det var så sygt. Det var hver gang, altså jeg ved ikke, hvor mange gange vi har gået bag jer, hvor I så bare har vendt jer fuldstændig random. Altså, I er med på den der runde, hvor du skrev det, der sagde Simon, der var en, der var gået i Monster, han kunne godt have været gået CT, så holdt jeg CT. Og så var han der. Men hvordan vidste han, at han var gået ind igennem Monster? Fordi han holdt kort. Jeg kunne høre, du var inde i Monster. Der var ikke noget med nogen timing. Der vidste vi det. Han er sneaket hele vejen. Nej, det er han ikke. Han stormede ind. Simon, må jeg lige tjekke hendes PC? Så har du 9 kills lige pludselig, hva'? Ja. Så kigger jeg bare igennem væk. Han gav sine kræfter til mig. Kom on, ret op. I gengæld så havde han 3 kills til sidst. Så det var også meget Jeg godt. kunne høre Mikkel sidde og råbe hele tiden. Ja, det var pisse godt. Og det er fordi Mixi godt ved, at han nailed, alt hvad han skød igennem smokes, det gik bare igennem. Ja, der var en af de der. Fuldstændig random. Han skreg. Hvor sad du henne til sidsten, eller sad du... Så færdig med det der. Det er fordi, der bliver callet midt, ikke? Ja. Og så kommer jeg ned fra BA, så kaster jeg bare en random flash over toilet, fordi jeg tænker, okay, Pumpede mine af der. ja. Og så sætter mig i hjørnet ind i toilet, så hørte jeg, der går mod lang, så sætter mig, fuck. så sætter mig i det der lille hjørne, Ja. så sad jeg bare og kiggede ind mod toilet, fordi siger du at selv? Sofus siger sådan her, det kan godt være, han faker den, og så tænker jeg, så bliver jeg bare ved med at holde her. Og så kunne jeg høre dig step, og så plantede du, og så var jeg sådan, jeg tager sgu ikke en knife. Ej, jeg ved godt, det lignede, du kunne tænke dig det. Jeg tænkte, jo, men du ved, den anden vej fra. Du kommer noget den anden vej fra. Du ved, det at du siger det ikke, det bekræfter mig bare også i, at jeg er sikker på mig selv, så det er sådan lidt. Ja. Men jeg føler, var der ikke en, der knifede den kamp her? Jo, du Sepp, mand. Det var Michael, Sepp, han flugte mig i første runde, mand. Ja. Der er der lyst til at hænge mig til. Prøv at høre, hvordan han bringer det på banen. Var der ikke en, der fik et knife kill den her runde? Var der ikke en, jeg tror Michael døde i kon på et eller andet tidspunkt? Hvorfor var det alle 9 kills til Simons, det er mig? Det er fucking irriterende. Ej, det var godt. Var der ikke en, der blev knife eller noget? Jo, det synes jeg, det Nå, var. han holder en smoke, mand. Skal vi egentlig lige lade ham snakke, der kan snakke nu, Morten? Hvad siger du? Nøj, en lille mand i chatten, mand. Vi kan godt lige nå en mere, kan vi ikke? Lige en hurtig. Ej, jeg er done. Det må være mig, der er konstant i det her. Det værste er, det er de første game, der ikke har været godt. Så jeg er også konstant. Jeg taber hver anden game. Ja, det var også rigtigt, du kaldte Hvorfor er det, jeg er så uheldig at få den som teammate, så? Det er sindssygt. Daniel, one day. One day we will be together. Ej, det var fandme grineren, boys. Jeg smutter nu. Hvis I kan få en mand mere med, så kan jeg godt starte gamet for jer, men... Jeg håber, du træder på Lego på vejen. Ja, jeg håber på, at du smider din pik i dit skab. Det er lidt svært. Altså, det vil gøre lidt nas. Det kan ikke mening, det der. Daniel, han snakker nogle gange bare, så tænker han ikke rigtig over, hvad det næste ord skal være. Ja. Prøver han at stringe dem sammen. Ja, det er ofte det. Mix er en omvendt netto-pose, det er En omvendt Der sidder fuldt tit over Terkel, han var helt op og rystede, hver gang Mikkel fik ham igennem en smoke. Men altså, jeg vil også sige... Jeg var helt op og stege der. Jeg fik ham! Ja, der skreg du. Du skreg så meget i en mikrofon kottet ud, så vi skulle lige fatte, hvad der var sket. Det siger bare alt. Jeg fik ham, som om du bare blev overrasket over, at du fik mig. Det er alle dine kills, de har jo. Ja, men prøv at se med Simon med 10 assists i første halvleg, altså. Holy fuck, mand. Jeg ved ikke, det kommer an på, hvordan Simon han spiller. Og Daniel, når du skal se demo, så trykker du bare download demo, eller hvad? Kan man så se den? Nej, jeg streamer bare min skærm. Nå. Ej, det er bare, okay, det er bare en demofil, nevermind. Okay. Det er fordi den ikke er færdig nu. Ej, vi hypede også hinanden op i midmixet.